Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave sådan en julegave-guide, men det bliver sådan lidt en blanding af, hvad jeg også ønsker mig i julegave. Fordi alle de ting, som jeg viser jer i den her video, det er nemlig også nogle ting, som jeg selv ønsker mig, fordi jeg synes, det er nogle mega fede ting. Men jeg håber egentlig bare rigtig meget, at I kan få noget inspiration af den her video, og jeg vil selvfølgelig linke alle de ting, som jeg nævner i den her video, ned i beskrivelsesboksen. Og så vil jeg faktisk også linke min ønskeliste ned i beskrivelsesboksen, fordi jeg har lavet min ønskeliste inde på den app, som hedder Ønskeskyen. Hedder appen egentlig det? Jeg ved det ikke helt. Det er i hvert fald PostNord, der har lavet den her hjemmeside, som hedder Ønskeskyen. Og der kan man ligesom lave sådan en ønskeliste og sådan noget. Jeg synes, den er mega, mega smart, så jeg kan lige linke min ønskesky nede i beskrivelsesboksen. Så den første ting, jeg har sat på, det er et par sneakers fra Puma, og det er måske sådan lidt at sætte dem på, fordi de er ikke kommet ud på hjemmesiden endnu. Jeg tror ikke engang, de er blevet released endnu. Det er det, de hedder. Så den er måske sådan lidt tricky at sætte på, fordi de kommer først ud i december måned, så det er måske sådan lidt, ja. Yeah. Men jeg synes, de er overdrevet fede, så jeg kunne ikke lade være med at tage dem med, og det er egentlig bare de her Puma Creepers, eller hvad det nu er, de hedder. Men de er i hvert fald super, super fede. De er sådan lidt grå, sorte-agtige noget, og så er det sådan ruskin, kunne jeg forestille mig. Det ligner det i hvert fald. Eller også så kunne det være sådan noget velure noget. Velure, det er jo ret populært lige for tiden, så det kunne også godt være. I hvert fald så synes jeg bare, at de er super, super fede, og jeg synes, sko, det er bare sådan en rigtig god ting at ønske sig i julegave, fordi det er ikke altid, man lige gider at gå ud og bruge penge på sko. Fordi sko, de kan altså være rigtig dyre. De plejer altid at ligge på de der 800 plus, hvis man vil have de der mærkevarer. Og det er altså lidt pricey. Og lidt pricey. Så har jeg endnu et par sko, som jeg også selv ønsker mig, som jeg synes er overdrevet fed. Igen den her sorte farve hele vejen igennem. Og de her sko, de er fra Asics, og de hedder sådan noget Onitsuka Tiger eller andet. Det der, det var sikkert helt fuldstændig forkert sagt. I hvert fald, jeg synes, de her de er overdrevet fede, og jeg kan rigtig godt lide dem, fordi de er meget sådan sorte. Ej, jeg ved ikke, jeg synes bare, de er overdrevet fede, og så kan man købe dem i støj. Jeg tænker, vi bliver inde i sådan den der fashion-kategori nu, når vi alligevel er snakker om sko og sådan nogle ting. Så har jeg faktisk i år sat rigtig meget tøj på min ønskeliste, fordi jeg synes altid nogle gange, jeg kan ønske mig sådan nogle lidt unødvendige ting, når det er jul. Fordi man ligesom bare udnytter sådan, at man ikke selv skal betale for det. Og det er måske lidt dumt. Men næste ting, jeg har sat på, det er nogle bukser, som jeg faktisk er sådan lidt, jeg ved ikke, hvad man kan sige, men på en måde synes jeg, de er fede, og på en måde synes jeg, de er sådan lidt udfordrende. Men jeg har sat dem på alligevel. De er fra Gina Tricot, og de koster 400 kroner. Og så sidder de også sådan lidt anderledes, fordi de, sådan, de går sådan straight ned. Det er ikke bare sådan, at de sådan er slimme eller sådan noget. Og det kan måske godt være sådan lidt udfordrende. Jeg tror også lige, man skal prøve de her bukser på først, før man sådan ved, om man kan lide dem. Men jeg synes i hvert fald, det er et rigtig godt ønske til jul. Så har jeg de her bukser, som er fra det mærke, der hedder YAS, men de er købt på Asos, eller de er fra Asos. Så har jeg de her bukser, som er fra YAS, men de er fra Asos, så man kan købe dem ind på Asos hjemmeside. Ja tak. Og det er de her velurbukser, og velure, det er jo sygt populært lige nu, så jeg tænkte, we got this. Altså jeg synes, den her velurtrend, den er sådan meget sådan, jeg ved sgu ikke helt, om jeg er med på den endnu. Jeg ved sgu ikke helt, om jeg er på den her trend, men jeg synes faktisk, at sorte velurbukser, det synes jeg faktisk er ret fedt. Så dem satte jeg på, og de er faktisk ikke særlig dyre. De kostede sådan der 330 kroner, hvilket jeg faktisk synes er ret billigt. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide modellen på de her velurbukser, fordi de sidder sådan ikke sådan stramt, men de sidder heller ikke alt for løst. Jeg ved ikke helt, om I forstår, hvad det er, jeg sidder og siger. Så det synes jeg er et rigtig godt ønske. Så har jeg endnu et par bukser, som er fra det mærke, der hedder Soaked in Luxury. Jeg tror bare, jeg udtaler de her navne sygt forkert. Men de her bukser, de er egentlig bare sorte, men så har de ligesom den her mega fede detalje, at de har sådan nogle striber uden på siden af bukserne. Men de har sådan nogle striber ude på siderne, som er sådan lidt en hudfarvet creme noget. Og jeg synes, de er super fede. Jeg kan rigtig godt lide den her detalje, de har ude på siderne, fordi det giver bare sådan en virkelig fed detalje, i stedet for bare sådan nogle helt plain black bukser. Det kan godt blive sådan lidt kedeligt. Jeg synes i hvert fald, de her bukser, de er super, super fede, og de ligger til den sådan lidt dyre end de koster 500 kroner. Men jeg synes, det var et ret godt sådan juleønske, fordi det er måske ikke særlig tit, man lige gider at bruge 500 kroner på et par bukser. Så har jeg endnu et par bukser, og det er også det sidste par bukser, jeg har med, og det er et par fra Levi's. Og jeg tror også, at kvaliteten af dem er rigtig, rigtig god. Jeg har ikke selv et par fra Levi's, men jeg kunne forestille mig, at kvaliteten var rigtig, rigtig god. I hvert fald så er de egentlig bare denim farvet, og så er de den model, der hedder 711. Jeg har efterhånden kigget på rigtig mange forskellige Levi's bukser, og jeg synes, dem her, det var sådan dem, som jeg synes sad bedst, og så synes jeg også bare, at den her farve, den var rigtig, rigtig god. Den sidste sådan fashion-agtige ting, som jeg har med i den her video, det er en hue, en beanie. Det er en hue, som er fra Weekday. Den er faktisk ekstremt billig. Den koster 180 kroner. Er det ikke sådan en standardpris for en hue eller hvad? Jeg synes faktisk, at den her hue er super, super fed. Og yeah, I really like it. That. Hvad fuck hedder det egentlig? I really like it. I really like that. Lol. Så har jeg også taget nogle smykker med, for jeg synes, at smykker, det er også bare sådan en ting, som man ikke lige gider at bruge penge på, synes jeg ikke. Fordi smykker, de kan sgu godt gå hen og blive lidt dyre, hvor man bare sådan, nej tak. Så jeg har fundet nogle smykker, som faktisk er forholdsvis billige, og så er de fra Asos. Og Asos, det er seriøst den lækreste
lækreste hjemmeside. Men den første ring, jeg har fundet, den er sådan, at altså, de skulle alle sammen meget plain, vil jeg sige. Men det er egentlig bare den her sølvring, som har sådan mega fede detaljer. Altså, jeg ved ikke rigtigt, hvad man skal sige om en ring. Det er jo bare en ring. Det er ikke sådan en mega tynd ring. Den er sådan lidt bredere i det, men ikke sådan for bred. Den næste ring, jeg har fundet, den er også fra ASOS, og den har ligesom sådan noget, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det er sådan noget flettet-agtigt noget. Jeg synes også, den her den er super, super fin. Igen sølv, fordi at jeg går kun i sølvsmykker, fordi at det passer bare bedst ind til min garderobe. Den næste ring, jeg har fundet, det er sådan en, jeg ved ikke, altså det er sådan en twist-agtig noget, og så har den sådan nogle marmorperler ud for enderne. Den her, den er ekstremt billig, den koster 50 kroner, hvilket jeg synes er lige perfekt. Den sidste ring, jeg har med, det er sådan en, den er sådan lidt bredere i det, og det er fordi, jeg har lagt meget mærke til, at sådan nogle brede fingerring, de er begyndt at blive sådan lidt sådan trendy. Og jeg synes, den her, den var super, super fin. Igen, den her lidt sølv-rutineret-agtig farve. Den koster 130 kroner, og så kunne jeg lidt forestille mig, altså jeg kan ikke helt se, hvad det her, det skulle forestille, men det ligner sådan lidt et blad. Eller nej, ikke et blad, what? Det ligner lidt en fjer, som ligesom sådan er drejet rundt. Hvis vi så går over til den sådan lidt random kategori, så den første ting, jeg tager med, det er en badekåb. Men jeg synes i hvert fald, den her den er super, super fed. Den er også ekstremt billig i forhold til, at det er en badekåb. Altså, den koster 180 kroner. Det er sygt billigt. Hvis der skulle være ekstra bonus ved sådan en her, så skulle det være, at der var en hue på. Det er der desværre ikke på den her, hvilket er lidt ærgerligt. Så har jeg også taget en pyjamas med, fordi nattøj, det er seriøst den bedste ting, man kan ønske sig i julegave. Fordi nattøj, det er nok det sidste, jeg vil gå ud og bruge penge på. Jeg plejer stort set hvert år selv at ønske mig noget nattøj, fordi jeg synes bare, det er mega hyggeligt at få noget nattøj. Og så man sådan hvert år, så får man lige et nyt sæt og sådan noget. Det sæt, jeg har fundet, det er fra ASOS, og det, jeg rigtig godt kan lide ved det her sæt, det er, det er sådan navy, blå, stribet-agtigt noget. Det minder mig sådan lidt om sådan et hotel eller sådan noget. Hvis vi lige bliver inde i den der sådan hygge nat kategori noget, så har jeg også taget et sengesæt med, og det er måske ikke lige sådan en ting, som man normalt selv lige bruger penge på, det er nok mest ens forældre, der gør det. Men jeg synes også selv, det er en rigtig god ting at ønske, og det er også rigtig, rigtig billigt sæt, jeg har fundet. Det er fra H&M og koster 180 kroner. En anden ting, som jeg faktisk også synes er rigtig god at ønske, nu når jeg lige sad og drak noget vand, så kom vi lige ind i The Spirit. Ej, det er et glas, og det lyder måske lidt mærkeligt, fordi hvem fanden gider ønske sig et glas? Men jeg har det her sådan vandglas, altså jeg ved sgu ikke helt, hvad man kalder det, men det er sådan sygt fedt glas. Som vist nok er fra det mærke, der hedder Ben Brandt eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt, men I kan se et billede af det her, eller sådan linket ned i beskrivelsesboksen. Man kunne jo også ønske sig de der fancy Royal Copenhagen glas og sådan noget, men jeg ved sgu ikke lige helt, hvor meget tilhænger jeg er at give 500 kroner for et glas, som kan gå i stykker, hvis man bare lige kommer til at vælge det. Det tror jeg bare, jeg holder mig lidt væk fra. Så har jeg endnu en sådan boligting med, og det er måske sådan lidt en ting, hvor man tænker sådan, hvad skal man bruge den til? Men det er et timeglas fra Hey, og jeg synes, den er sygt fed. Den er egentlig bare gennemsigtig, og så egentlig der er der sådan noget sort sand, som selvfølgelig tæller tiden og alt det, der hejs et timeglas jo nu gør. Den kan vist nok fås i forskellige størrelser og sådan noget. Den, jeg har fundet, den var i størrelse medium, tror jeg det var. Og den kostede 250 kroner, hvilket måske er lidt dyrt i forhold til, hvad det egentlig er. Så har jeg endnu en sådan boligting med, og det var faktisk en ting, jeg faldt over her en anden dag, hvor jeg virkelig bare var sådan, det der, det er ret fedt. Og det er sådan en, jeg ved faktisk ikke, om man kan forklare det, men det er sådan en boks. Sådan en neonlysboks. Den er fra ASOS, og så sådan, man kan sætte nogle forskellige bogstaver ind. Der følger sådan nogle bogstaver med, som man kan sætte ind i. Jeg ved ikke, om jeg har set den her før. Det er måske lidt svært at forklare, men hvis I går ind på ASOS hjemmeside og kigger på den, så er det måske lidt nemmere at forstå og gøre en lang historie kort. Den anden halvdel, jeg filmede til den her video, blev tilfældigvis slettet. Så nu sidder jeg her og filmer den anden halvdel af den her video, bare lige hvis I skulle undre jer over, at nogle af tingene måske sidder lidt anderledes og sådan noget. Så har jeg også taget en bog med, og det er måske sådan lidt mærkeligt, og normalt vil jeg ikke selv ønske mig bøger, fordi jeg er ikke lige den der type, der læser bøger. Men jeg har fundet en bog, som jeg faktisk synes er virkelig, virkelig fed, og jeg tror faktisk, man kan få rigtig meget inspiration af den. Og det er en bog, som hedder Dress Scandinavian, og den er lavet af hende bloggeren, som hedder Pernille Theisbæk. Og det, den her bog egentlig bare går ud på, det er egentlig bare, hvad for nogle ting. Der er det der citat, der hedder less is more. Det er ligesom det, hun lever efter, og så hjælper hun ligesom en til at guide igennem, hvad for nogle items, der er virkelig lækre at have i sin garderobe, og hvad for nogle items, som man virkelig bare skal eje, og hvad der sådan ligesom er moderne og alle sådan nogle ting. Så har jeg også taget en parfume med, og jeg kunne sygt godt tænke mig den her parfume. Den er så overdrevet god, og dengang jeg havde sådan en lille prøve på den, der fik jeg så mange komplimenter på den. Altså, det var sådan helt vildt. Jeg fik næsten en kompliment hver dag, og det var sådan virkelig sådan, jeg var sådan lidt lavet sjov med magtig. Fordi jeg aldrig fået komplimenter på en parfume før, så det var lige pludselig sådan lidt mærkeligt, at folk de lige pludselig kommenterede på den. Men den her parfume, den er fra Dior, og den hedder et eller andet med blooming et eller andet. Jeg kan ikke helt huske det. Jeg håber sygt meget på, at jeg selv får den, men igen, jeg synes også bare, at det er så dyrt for en parfume.
Den næste ting, jeg har med, det er måske sådan lidt mærkelig ting, og hvor man måske lige selv tænker over, at det var sådan noget, man kunne ønske sig i julegave. Men det er i hvert fald en ting, som jeg har sat på min ønskeliste, og det er ligesom sådan et gavekort til at få huller i ørerne. Jeg har allerede 2 huller i ørerne, en i hver side, men jeg kunne vildt godt tænke mig sådan at få lavet et ekstra i hver side, så jeg sådan har 2. Jeg synes i hvert fald, det er et rigtig godt ønske. Selvfølgelig er det jo kun noget, man ønsker sig, hvis man ønsker at få lavet huller i ørerne. Ellers så kan det jo være fuldstændig lige meget. Så det var sådan set alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I har nyt at se med. Jeg håber rigtig meget, at I fik noget inspiration af den her video. Som sagt, så vil jeg selvfølgelig linke alle de ting, jeg har nævnt i videoen ned i beskrivelsesboksen. Og så linker jeg også min ønskesky ned i beskrivelsesboksen, og så kan I følge med derinde, hvad jeg sådan kommer til at ønske mig til jul. Og ellers så håber jeg egentlig bare rigtig meget, at I kunne lide videoen, og så må I have det mega, mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej!